Sæt de fire spændeskiver på de korte gevindskruer. Skru fødderne fast på benene. Sæt de fire fjederskiver på de lange gevindskruer. Skru sagen, den lange stang, fast på benene. Sagen skal stikke ca. 4 cm ud på hver side af benene, og hullerne skal vende opad. Skru de fire skruer af beslaget i hver side og tag dækslet af. Læg sagen ned i beslagene, så hullerne passer i den lille forhøjning. Læg dækslet på igen og skru det fast.